I dag skal vi på en længere rejse i vores lille serie med på opdagelse i kirken. Fordi jeg vil tage jer med til det sydlige Norge, langt ude i en lidt utilgængelig skov. Der ligger der nu resterne af et marmorbrud, som var meget aktivt i midten af 1700-tallet. Det hedder Gjellebæk. Og marmor fra det sted kommer til at få en stor et stort udbredelse i København og alle de byggerier, der er i København i midten af 1700-tallet. Frederik den 5., han er simpelthen på rejse i Norge også, og besøger det her vigtige sted. Og i det gamle brud, der ligger derude, hvor man stadigvæk kan komme, der står der en mindestele. Og på den er der indridset på bagsiden. Da dens stormægtige konge og herre, kong Frederik den 5., første gang besøgte sit kongerige i Norge, og tillige i 1749 benådede dette marmorværk med sin allerhøjeste nærværelse, er denne obeliskum til evig afmindelse oprejst, for derved, skønt ufuldkommen, at underrette efterkommere om den mere end faderlige forsorg allerhøjst hans majestæt har haft for værkets optagelse og fremvækst. Godt så. Denne Gjellebæk marmor, den blev brudt, og var, marmorbruddet var i funktion i adskillige årtier, og store mængder af marmor bliver bragt til København. Til opførelse af Frederikskirken, den store pompøse kirke, som skulle være kronen på værket ved opførelse af Frederiksstaden, altså omkring Amalienborg. Men byggeriet går i stå. Man kan for det første ikke blive enige om, hvordan den der kirke skal se ud. Riget fattes penge, der er mange ting i vejen. I hvert fald så går det fuldstændig i stå, og det viser sig så også, at den marmorsten fra Gjellebæk ikke er så vejrbestandig, så den egner sig måske ikke sådan utrolig godt til udendørsbrug, men primært til indendørsbrug. Og det kan vi så se i dag. I kan besøge det dels i Marmorkirken, som det jo hedder nu, Frederikskirken. Der er Gjellebæk marmor både indvendig og udvendig. For nylig opdagede jeg et fantastisk sted, som var indvendig, hvor det er meget velbevaret. Og det er Dronningeporten i Christiansborg. Der er fri adgang, der kan I gå ind. Det er porten imellem Sankt Jørgens gård og Christiansborg indre gård. Den vej, man går ind, når man skal besøge Christiansborg. Og hvad har så alt det her med Trinitatis at gøre, spørger du nu? Jo. Jeg sidder nu i den fantastiske marmorerede udgave af Gjellebæk marmor, som Arne Bæk udfører i forbindelse med den store restaurering, som arkitekt Johannes Exner udfører i 1982. Og det er her omkring koret og de detaljer, som I ser her, hvor Arne Bæk og Johannes Exner i fællesskab har bestemt sig for, at det her bliver en meget fin form for afrunding på helheden, som man genskaber, den 1700-tals helhed, som bliver genskabt i kirken. Og selvfølgelig malet marmor, som vi har hørt før, er en vældig udpræget. Og det er et utroligt flot stykke malerhåndværk, som I ser her. Så velkommen til at komme og nyde det en anden gang og gå en tur i Danmarks andre kirker og kigge på ting, eller over i Dronningeporten, hvor I kan se den rigtige marmor. Så kan I se, hvor rigtig godt det er ramt, de forskellige farver og chanteringer, der er omkring det, hvor levende det er udtrykt her.